Nå, Beppe, reaktionsgrinden fortsætter. Vi er jo ikke sådan all in i reaktionssiden. Det er vi jo ikke. Ikke som i de gamle dage her, hvor der var 8 videoer om dagen, vel? Men ja, Søndergaard han laver 1000 videoer, som hedder 40 kroner versus 89 kroner kebab, 100 kroner versus 300 kroners burger. Det laver han meget af, ikke? 90 kroner versus 260 kroners fried chicken. Der bliver det lavet meget af, ikke? Hvad skal stå her? I en serie inspireret af BuzzFeed's Worth It. Okay. Men ja, det er dem, man rammer den på. Du finder noget på amerikansk eller et eller andet. Du finder noget udlands noget, og så kopierer du det. Og så, ja, og så giver du en gas med det. Du kan også se, at visningerne er jo store, jo, ikke? Så ja, det er bare det, man gør. Man kigger på nogle andre. Man kigger på nogen fra udlandet og ser, hvad laver de? Og så gør man det selv, og det er på den måde, kan man ramme den, ikke? Lad os se, hvad den her video går ud på, Søndergaard. Vi kører. I dag skal jeg og Sofie prøve. Du skal i hvert fald lige starte med at have noget fucking volumen på drengen. Det kan jeg love dig for, og det er lige nu. Og det skal gå meget hurtigt. Det skal gå meget hurtigt. Tre forskellige pizzaer til tre forskellige prisniveauer. Formålet af videoen, det er at finde ud af. Formålet af videoen er at tjene penge, din store ged. Det er det, der er formålet med. Lad nu være. Bare sig, som det er. Formålet er, at vi skal have en masse visninger og tjene en masse monies. Det er det, der er formålet af videoen. Hvilken pizza er bedst til hvilken pris? Altså, hvad er mest værd? Er jeg glad? Ja, hold nu op. Han larmer. Det er på simpelthen hårdt sidder. Jeg er til at få gratis pizza. Og altså, hun siger, hun glæder sig til at få gratis pizza. Men hvis du kigger på hendes hoved, og du kigger på mit hoved, så kan du se, hvem der er sådan lidt... Så kan du se, hvem der har... Okay, nu er det selvfølgelig lidt uheldig vinkel af her. Det synes hun har en lille dobbelt hag. Men altså, hvis du kigger på det her ansigt her, og du kigger på hendes ansigt, så hun siger, hun glæder sig til at få pizza. Hvor mange stykker kan hun spise? Hun kan ikke spise over to. Det kan han jo ikke. Hvad, altså, hvem har spist mest pizza i sit liv? Ved du, Sofie? Eller Drakke Svinet? Ja, det ved jeg godt, hvem der har. Ikke? Det er Drakke Misen. Altså, jeg skal spise pizza, så tager man et halvt stykke. Hold nu. Når man spiser pizza, så spiser man igennem. Der ved jeg, ikke? Ja, hun glæder sig til, at hun får en lille smule pizza. Nå, hvad er med det her? Ja, det er også det der med, her skal vi ikke ud og spise, og spise med en lille smule, der ved. Ikke? Ved du, hvad jeg hedder? Jeg hader folk, der siger, jeg elsker mad. Jeg elsker bare mad. Det er en af mine helt store passioner. Jeg elsker virkelig at spise og tænke på mad og så videre, ikke? Og så vejer de 40 kilo. Det er simpelthen en hjernedødning. Hvad sker der for det her game? Jeg ved godt, det sker på gamet. Det er forfærdeligt, ikke? Men ja, kender de typer der, som sådan, om jeg elsker virkelig mad. Mad er en af mine helt store passioner. Jeg elsker virkelig at spise pizza. Hvor jeg elsker pizza. Og så vejer det 40 kroner. Kender den type? Det er forfærdeligt. Hvis du elsker pizza, så vil du være fucking dele fed, ligesom Drakkemissen. Jeg prøver at fikse det her game her. Mie. Ej. Kom nu, mand. Hvad sker der dog? Sådan der, og så er vi der. Nå, nu videre, ikke? Men ja. Jeg elsker at spise pizza. Du vejer 3 kilo, så elsker du ikke pizza. Så elsker du også slankeheden, ikke? Og lige inden videoen starter, skud ud til BuzzFeed for en hjernedød idé. Første pizza i dag, som er færdig. Okay. Ja, det er godt at kopiere andre. Det virker. Det gør det. No hate. Det er bare det, man skal gøre. Det var fuck, jeg var ligeglad, man har kopieret. Det var ligegyldigt. Det var ikke en fuck, jo. Den billigste pizza til prisen, det er altså Diamond Slice, som jeg har fået at vide af min editor bag kameraet. Det skulle være en meget... Blokersplads, ja tak. Ja, men det var søerne, ikke? Det var søerne, ja. Amerikaniseret pizza, okay. Som altså en slice. Så vi får altså også lidt mindre, ja. Men det er trods alt også lidt billigere. Han er også walking, han har helt aldrig spist pizza i sit liv. Okay, hvem er det her? Yeah, well, I'm Alex. I'm one of three owners at Diamond Slice. We do New York-style pizza by the slice. Huge slices that you can see behind me here. And there's a lot of good pizza in Copenhagen, but it's mostly this Neapolitan style, which we really like. Don't get us wrong, but it's only good from the oven in the first 5-10 minutes. And we wanted a slice of pizza that was as good from the oven as it was an hour later, the next day for breakfast, 2 days warmed up. Det er sådan lidt mærkeligt. Altså, du ved, ja, det der med sådan en slice, det virker sådan lidt mærkeligt.
Jeg heller ikke rutineret i slice-verden. Men når jeg tænker, at en pizza skal have en pizza, tænker jeg tænker ikke, at jeg skal have et slice. Det virker... Det giver nogle mærkelige vibes. Det gør det ikke. By the way, jeg overvejer, i stedet for at reagere her, så overvejer jeg at lave videoen, der hedder, jeg har været ude at skide 10 gange i dag. Jeg har været ude at skide 10 gange i dag. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg spiser majs, eller hvad jeg spiser. Eller fordi jeg spiser et eller andet andet og så videre. Men altså, det er virkelig krise lige nu. Jeg har været ude at skide i hvert fald 10 gange i dag. Og det er ikke bare sådan en lille hyggeskid. Det er altså virkelig med fuld sprutte skid. Fuld bare, fuld eksplosion, du ved. Ikke? Og jeg fik lige et lille riv ned i maven lige nu. Hvor jeg eventuelt skulle igen. Jeg har lige været derude. Det fosser bare ud, det gør det. Ikke? Så det var bare gerne lige sige, at... Vi står i videoen så, fordi jeg skal gik ud og skide, ikke? Det bliver sandt at se de der slices her, det gør det. Det bliver sandt, fordi at, ja, det er fandme mærkeligt med sådan en stor slice. Again in your own home oven. So it's organic flour, all free-range organic meat. I have two partners, Jan and Chris. The three of us actually met at Based, working together. So we had Based. Okay, there you go. Been through some pretty heavy pizza services. We all went off to go do our own thing. Chris opened a very successful diner in New York. And on his way back, he tapped the two of us on the shoulder and said, hey, I've been around all this great pizza. It really needs to get its time in the spotlight in Copenhagen. And it was actually a very fast process. We sat down in February, and we opened the doors to this place. Okay, Blomsterplads. Ja. Sat down in... hold da kæft. February, and we opened the doors to this place the next September. So it all went pretty quick. One of our slices, they correspond in terms of square centimeters to... Det var sådan, altså... Hvornår vil man nå sin head slice? Det giver selvfølgelig mening, du ved, man kommer ind, og så får man en stor skive pizza. Det er jo godt, jo. Det er jo fedt, det er jo lækkert. Det er det jo, og så kan det måske ligesom lidt mere crispy ude siden og så videre. Altså, jeg kan godt se potentialet, men det er bare... Det er bare ikke sådan, at min hjerne er programmeret til at tænke på et pizza slice. Det tænker jeg bare aldrig. Jeg tænker pizza, tænker på hele tiden. Jeg spiser det ikke, men altså... Jeg tænker bare ikke på slice, det gør jeg bare ikke. Men det ser da godt ud, det gør det da. Half of a 32 centimeter pizza. So if you're talking about value for money, if you multiply our slice price by 2, it's about 120 to 130 kroner, which is the same price as a totally average mediocre pizza in this. Altså, det ville være rigtig lækkert. Hvis du lige fjerner musikken, så ville det være rigtig lækkert. So we are, we think, in line with the pricing that's around town, but we deliver a much higher quality. Okay, det ser lidt basic ud, men det er det sikkert. Det er sikkert fint. Ej, jeg glæder mig. Er du klar til første bid? Holy shit, 65 for den der. Og allerede vil jeg bare sige, right off the bat, allerede en crusty kant, kan vi se her. Ja. Jamen, og der er så meget ost på. Skønt. De spiser noget pizza. Hold nu op. Det er ikke fordi, det er verdens bedste. Hold nu op. Det smager rigtig godt. Det smager. Ja, det er også mærkeligt, at det havde været mærkeligt sted af lort. Hold nu op. Faktisk rigtig godt. Hold op. Det lyder vildt opsat, det her, ikke? Men arguably nok den bedste pizza, jeg nogensinde har fået. Nej, må du holde op. Jeg altid sige den bedste. Jeg har lige reageret på en anden video, hvor man havde spist verdens bedste burger i Valencia. Stop nu for helvede, ikke? Okay, jeg vil være med til at sige, det er det bedste af din ost. Ja, det lyder helt sindssygt at sige. Ej, den er faktisk virkelig... Jamen, så fordi den ikke er så gammel, den ikke har prøvet så meget forskelligt. Verdens bedste. Altså, 60 kroner er stadigvæk mange penge. Ja, det var meget for sådan en mikroslice der. Det var meget, det er rigtigt. Det var ret en pizza. Men jeg synes også, at... Altså, jeg forstår godt, den koster 60 kroner. Så godt. Har vi videre til cheese pizza endnu? Cheese pizza? Det smager sindssygt. Det gør det. Altså, det er sådan den bedre version af en margarita, det her. Altså, jeg synes, det kommer sig. Du bestiller aldrig en margarita, medmindre du er en kæmpe baby. Men det er stadig meget hyggeligt med det papir dernede, og så er der lige drysset lidt lækkert ud og så videre her. Jeg synes, vi sviner meget, ikke? Jeg så nogen i kommentaren, der snakkede om kniv og gaffel. Det er okay at spise det her med kniv og gaffel. Det er ikke dårligt.
Det er det ikke. Det er fint at spise det med kniv og gaffel. Det er fint nok. Det er klart, og det er jo også derfor, når hun udtaler hende her jubien her, når hun udtaler, hun glæder sig, til, at hun skal spise pizza. Ja. Der bliver spist nogle små skiver med kniv og gaffel. Det er nogle små bidder, der bliver spist. Ikke? Ja, det er det. Det er selvfølgelig små bidder, ikke? Hvis man er rigtig fed, der ved, så er det to bidder, det der slice, der ved, ikke? Du tager den lige sammen med den og kører den ind, der ved, videre til den næste, ikke? Men hun er ikke fucking fed, vel? Så det, hun gør det rigtigt, men jeg har nærmest sige, du elsker, du glæder dig til at spise pizza, når du spiser, når skærer så små bidder, ikke, Torkild? Ikke? Og de skal prøve en masse forskellige pizza, så tager de jo kun, så spiser kun en lille smule, ikke? Jeg er typen, der elsker parmesan. Du elsker parmesan, okay. Jeg vil lige skåre med den her med ost. Ostemanden. Normalt så er jeg faktisk allermest en margarita-fan. Fordi jeg føler, at ved en margarita, der kan du skelne, om pizzaen er god. Han er margarita-fan. Det er den mest basic bitch pizza, du kan få. Det er den mest standard. Det er den, der er først på menukortet altid. For det er den, hvor der ikke er en skid på. Jo. Nick. Hvad er der på? Er det bare tomatost egentlig? Er det ikke bare det? Margherita pizza. Pizza Margherita er en typisk napolitansk pizza med San Marzano tomat mozzarella. Ja, det er bare tomatost. Tomatost. Det er det mest basic bitch pizza, du kan få. Nu stop der. Det er lort. Altså, det er ikke lort. Hvis du vil dø af sult, og du får en margarita, så er det selvfølgelig på toppen. Men det er tomatost. Hold nu op. Det er tomatost. Vi skal have noget fucking fyld på. Vi skal have meget fyld. Må du stoppe med det der? Må du stoppe med det der? Tomaterost. Hvad er noget værre? Det der kendetegnende pizza, det er tomatost. Hold nu op. Der skal mere på, i stedet for tomatost. Lad nu være. Man, ikke? Skal vi tage en skive rugbrød? Hold da kæft, der kommer smør på rugbrød, og tror kæft, hvor det godt. Oh, eller ej. Fik jeg ikke så meget lort ovenpå, right? Det... Lort ovenpå? Fortæl mig, at du ikke har fået lort ovenpå pizza. Lort. Hvad er det for lort der på? Er det min kebab, der er lort? Er det der? Er det min pepperonis, der er lort? Er det der? Nej, det er det ikke. Hold op, din store ost! Det kan man godt mærke, altså det er et godt sted. Okay. Hvad sker der? Det er spændende. Det kan man godt mærke, altså det er et godt sted. Okay. Det er sygt det her. Okay, det er det sygeste ved stedet indtil videre. Spicy marinade, ved jeg ikke hvad er, og tahini range, okay, så bliver det sygt jo. Men er det overhovedet pizza, de dypper ned i der, eller er det bare sådan noget brød? Jeg ved det ikke rigtigt, det her, det ser sygt ud jo. Det kan redde livet jo. Så bliver det next level, det er klart, ikke? Men så dypper man så bare, altså fordi så sidder man og brækker små bidder af, eller er det skorpen eller hvad? Men det her, det er det sygeste video indtil videre. Glem, at han siger det der med... at margarita er Torben, der lort på. Det var ren mundlort, han sagde. Sådan, der. Det var ren lort. Men det her, der sidder nu op, der bliver dyppet til lækkerhed. Det er så fucking lækker i fars mund, at du fatter det ikke, mand. Det bliver sådan lidt mere røget-agtigt. Nej, det smager faktisk vildt godt. Røget? Det er ikke engang stærk. Nej, jeg har lyst til at spise det hele, men jeg ved, hvis jeg spiser 3 pizzaer. Nej, ja, præcis. Det er det, som jeg sagde. Præcis. De er to tynde jubier, så det der med, at vi skal spise det hele. Eller det der med, at altså, vi elsker pizza, ja. Men I har, altså, hvis de her to jubier, de skal, okay, nu skal vi grov spise pizza. Spiser mere end de to, det gør sammen. No joke. Nej. Men hey, der er ikke noget, der går til madspil, fordi ham, der sidder bag kameraet, han kommer til at spise alt det fede svin, han er. Det er lige undskyld. Undskyld. De er fede svin nu. Det er min kamera nu. Han sidder og har en disco-kollaps i sin arm lige nu, og så filmer din fucking YouTube-video. Disco-kollaps, og hvad? Og nu kan jeg ham gratis pizza, lad ham leve. Altså, det er fede faktisk også, fordi jeg... Hot honey slice, okay? Så det er, at dejen, det er sådan, ja. den er også lidt sådan rå. Skål. Dejen er rå, er det godt?
Altså, så bliver, der bliver zoomet ind på, at de spiser slow motion på pizza, på at de spiser en skorpe. Okay. Helt ærligt. Jeg respekterer det, men jeg er ikke fan. Han respekterer pizzaen, okay. Nej. You feel me? Altså, det her havde jeg ikke selv brugt penge på. Nu må man også lægge mærke til ved dem her Honey Bunny. Der er der rigtig, rigtig meget ost, rigtig meget olie. Så det kunne godt blive kvalm, at man skal spise mange af dem her. Giver det mening? Hvis man godt kan lide det. Nej, det gør det ikke. Det gav faktisk ikke mening. Det er klart, hvis der er uendelig honning på, så ja. Men altså, meget ost og meget olie. Altså, har du sådan spist en pepperoni-pizza, du sidder og bare drikker ren olie, og det er fucking lækkert jo, ikke? Vi elsker mig ikke til at sige det på kanalen, det er olie-toppen, baba. Det søde også. Altså, man har den der overgang med, at man også skal få noget sødt med ind. Så tror jeg, at den her pizza er lige for dig. Okay, det er stadig den samme kære, mand. Okay. En lille vigtig detalje, vi fik altså også pizzaen med, det var oven i brug. Okay, det er godt. Sådan, som er sådan, at gå hjem og varme det op. Varmt. Det er godt, det var lækkert. Det var faktisk bedste detalje indtil videre. Sammen med det her døbelse, det var fucking lækkert. Op igen, hvilket er... SU-venligt! Ja. sådan. Det er den tid på dagen til et random pizza fact. What? Vidste du, nej, at i... Okay, det var blokkesplads. Hvor er vi henne nu? Er det her... Ja, hvor er det her? 2001, der sendte russerne en pizza op til deres astronaut i rummet. Nej. For 1 million dollars. Dollars? Hold da helt kæft. Wow, mener du det? Yes. What? Random pizza fact. Vi er på vej hen til Pizzicato, som er vores mellempris for en pizza. Så vi altså skal se, om det er mere værd end Diamond Price. Og hvor er vi henne? Jeg må vide det. Jeg skal vide det. Det ligner hos Ørsesvej, men det er det sikkert ikke. Jeg ved ikke, hvor det er. Ja, det er sikkert der jagtvej eller sådan noget nu, tror jeg det er. Det er Frederiksberg. Fuck! Jeg ved ikke, hvor det ligger. Cool, nu er vi ankommet til stedet, og vi har altså fået at vide, det er en familie... Jeg ved ikke, hvor det er. Shit, man, det burde jeg vide. ...restaurant, og faren og broren er altså ikke på arbejde i dag, så han var rigtig, rigtig sød, men presset derinde, og vi kunne derfor ikke få lov til at snakke med ham lidt mere dybdegående. Men han anbefalede os den bedste pizza, som han vouchede for, og det var altså en Caprese pizza med... Bøf, mozzarella, tomat og pesto. Og pesto simpelthen. Pesto, det er fint nok hygge, men det er jo... Hold nu op, ikke? Det altså... Det er ikke drømmen. Du sidder aldrig som menneske og tænker, det er fucking fredag aften, jeg skal spise mig så fucking flæskefed i pizza. Og så sidder du og tænker, jeg skal pesto på. Det er aldrig, du tænker. Aldrig. Det er meget hyggeligt, du kan lige ramme en pestoklat. Men, du sidder aldrig og tænker, shit man, hvis bare jeg kunne få noget pesto på min pizza, så kører jeg den. Ej, det tænker man ikke. Tænker man ikke, hvad? Yes. Det glæder vi til. Ej, vil du høre noget sødt? Ja. Min lillebror skrev, jeg elsker dig, Sofie. Og jeg sad og spillede lige, og så begyndte jeg at græde. Det han var så sød. Nå. Pisser. Ja, han er trods alt mand, så det kan ikke komme over stød på. Det kan ikke komme over stød over. Og nu min lillebror så meget. Right off the bat, som jeg begyndte at sige i den her video. Allerede et meget mindre sted end sidste. Det er meget, meget lokalt. Ho. Okay. Hvad? Gamle Konge? Det er Gamle Kongevej? Okay, men det er den dybe ende af Gamle Kongevej. Ja, okay. Men så er derfor, jeg ikke ved det. Okay. Ja, okay. Ja, okay. Jeg ved, hvor vi er nu. Nu ved jeg det. Nu ved jeg det. Nå, det tog lidt ekstra lang tid. 105 kroner. Nu det her jo ost jo, men altså hvis det der i stedet for at være ost, hvis det havde været dødschili det her, så har vi været der. Det undskylder hun selvfølgelig også for, de har meget travlt, den familierestaurant, som vi fandt ud af tidligere, så det er jo færdigt. Det kan også være pesto, det kan også være. Jeg ved det ikke for helvede. Det er jo noget normi pizza det der jo, ikke? En så forblændet. Ja, så det er faktisk helt i orden, men nøj, det ser godt ud. Right off the bat. Hold op med at sige det der. Hvor stor den her? Ja. Ja, det er noget normalt lort, ikke? Altså, det smager godt. Ja, det er ikke fordi, man tænker,
Wow. Men det smager godt, altså det er en god pizza. Ja, den er god. Det har andet også været mærkeligt. Jamen altså, hvad en god pizza? En frysemis er også god jo. Altså, der findes ingen frysepizza, der er dårlig. Du har købt de der billige frysepizza, de er fucking meget. De er fucking, det er stort. Det kan du. Det er fandme lækkert. 100 p. Det er kæmpe. Frysemis er toppen. Den er også god. Og den er da, synes jeg, bedre end frysepizza. Men altså, så alt mad er jo godt, jo. I styrobrød er også, det smager også godt, hvis du er ved at dø af sult. Ja, men du kan se, hvordan pizza er, der var noget normalt lort, ikke? Du ved, ikke? Kvalitet, altså men bunden og bunden. Var det andet godt, når jeg sidder og tænker ja. Over det? Ja. Ja, bunden den er rigtig sprød. Toppen smager godt, smager en masse, pestoen er lækker. Men ja, det er bare noget, man har smagt før. Men det er jo også fair nok. Det er jo ikke, fordi det skal være noget nytænkende, men Honey Bunny. Det var bare en helt ny pizza, ikke? Vil jeg købe den her pizza igen? Ja. Ja. Nej, det ville det ikke. Det ville det ikke. Jeg lader mig liv på videoen. Det ville de fandme ikke. 5 kroner synes jeg, det er okay en pris. Du kan se bunden her, altså faktisk nogenlunde crust. Du kan se specielt herude siden, der, det er helt ude ved brødet jo. Der er ikke så meget fyld her. Altså, så, men jeg er stadigvæk rigtig god. Altså, det er ikke. Prøv at høre her, prøv at høre. Og nu hvor vi sidder her, jeg sidder med gaffel, Sofie spiser med fingrene, så kan man stille et relevant spørgsmål derude. Hvad er den mest rigtige måde at spise pizza? Det er fuldstændig ligegyldigt. Fuldstændig ligegyldigt. Kniv og gaffel eller med hånden? Ej, hold kæft, den lækker bid. Sidde på Gamle Kongevej lige nu, og der er gigatrafik på Gamle Kongevej dag og nat. Og sidde udenfor der, jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke den vibe, hvor man bare sidder. Det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke viben, hvor man sidder ude på fortor, og folk går forbi. Ej, jeg forstår ikke. Det fatter ikke. Nej. Det fatter nej. Ikke. Det må være dagens bedste bid. Som I kan se ind i restauranten, så er der altså også kommet rigtig, rigtig mange mennesker. Det må altså betyde, at der altså... Der er en stier, det er en stier i ham der. Der er noget ved det her sted, og folk elsker altså en rigtig god pizza. Nu skal vi hen... Folk elsker en rigtig god pizza. Okay, så er okay. Hen til det sidste sted, det sidste pizzeria, som altså er bedst. Det er altså blevet kåret til det femte bedste pizzeria. Hvor det? Pizzeria i Europa, uden for Italien. Jeg håber... Hvor er vi henne nu? Er det forekommer mis det her? Er det det her? Det er det sgu da. Det er sgu da forekommer. Er det det? Jeg tror det er. I Europa, uden for Italien. Jeg håber, det er alle pengene værd. For... Jeg tror det er, men jeg er lidt svært at se det. Jeg betaler. Og jeg får det gratis. Ja. Sofie har mødt en af sine veninder. Og der er ikke meget dagslys tilbage. Så nu står vi her og venter. Ligesom da man var lille og ventede på, at sin mor snakkede med sin veninde. Ja, det er en hjernemødning. Lige nu, inden vi kommer ned til Bæs, som altså er Europas femte bedste pizza ud over Italien, så er vi altså blevet guidet op på noget, der hedder Rodo, som altså er deres bar slash vinsted ovenpå. 100 kroner, okay. 100 kroner, okay. Vi sidder nu på restauranten, og vi skal finde ud af, hvilken pizza vi skal have. Konceptet er således, at man bestiller en pizza, og så kører man til deling, og så bliver det bare ved med at komme pizzaer ind til deling, indtil man ikke kan spise mere, basically. Så mange du selvfølgelig vil have. Og en pizza står cirka til 165 kroner, af dem vi tænker. Det er bare ved med at komme pizza, jeg forstår det ikke. Tomatsovs, hvidløg, bæs, strategiet ham og organer. Hvad fanden er det her for noget klattelort? Undskyld, jeg siger det. Hvad er det for noget? Dyreste pizza, vi nogensinde har fået og kommer til at spise i dag. Som I kan se... Det er noget normalt lort igen. Det er noget normalt lort igen. Her er der altså både noget stracciatella ovenpå. Som ikke er is. Som ikke er is, men altså... Jeg aner ikke, hvad det er. Det bløde inden i en mozzarellaost. Yes, lige præcis. Altså, prøv at se, hvor stor skorpen er. Altså, det, hvad det er noget lort, det her. Sorry, det her er noget pis. Det er noget pis. Det er mere seriøst. Yes. Det er en rigtig sprød kant herude. Okay. Virkelig lækker kant. Fuldstændig sort, jeg ved ikke, altså. Jeg er ikke græsen for mig. Jeg er kold i røven, men altså. Helt sort. Nej, altså.
lækker og lækker, ikke? Det er rigtig sprøds kant herude. Ja. Men noget af det sjove ved den her er jo også, at den koster de der 165 kroner, men den er på størrelse med det slice, vi fik for Diamond Slice. Ja. Den er jo kun en lille bitte smule større, men alligevel er den næsten 3 gange dyrere. What? Skorpen er ikke sådan mega. Nej, det er noget, det er noget normalt ord, det er. Sprød, eller? Den er meget, altså en helt anden genre af pizza, føler jeg. Wow. Virkelig, virkelig meget smag. Ej, nej. Virkelig lækker smag. Man kan virkelig smage tomaten i den her. Er det ikke bare... Der er meget tomat på, okay. Sådan en tør... sådan tomatsovs, den er virkelig lækker, den har virkelig, virkelig meget smag. Du ved, jeg vil langt hellere give 40 kroner ekstra, og så få den her oplevelse, det er også restaurant. Jamen, du betaler sgu da ikke, det var da søndermisen, der betalte. Var det det? Du betaler jo ikke, jo. Wine, man betaler for, det er jo vildt lækre omgivelser. Den her er så meget mere værd end den nummer to. Enig, fuldkommen enig. Den var god til prisen, men det her, det er jo røvligt. Det er sjovt, fordi skorpen smager meget af nummer et, så meget dejet. Og en lidt kontroversiel holdning måske. Jeg elsker, når skorper de brændt. Nej, men det er rent nok. Det er lækkert nok, når det brændt sådan. Det er fint nok. Altså, det ligesom hvis du sidder og du babyer den, der har været i gamle dage, og du sidder med snobrød, der ved, ikke, og så er det brændt, det er en særlig stemning, du ved, ikke, men altså, så det var måske derfor, hun sagde, at det var lækkert, når det var brændt, men altså, helt sort, det er jo ikke, altså, jeg havde også spist det, men er det lækkert at spise noget, som er helt sort? Jeg er det ikke, men det er, ja, det er hyggeligt nok, ikke? Så, hvad fanden er det for noget kæle der, ikke, hvad jeg vil sige? Oliven, føj for satan. 165. Kødet ovenpå smager mega godt. Det smager virkelig krydret, så det er god kvalitet. Det her er meget mere min syn, fordi det er meget mere sprødt. Altså skorpen under er meget lækkere, fordi der ikke er lige så meget vådt. Altså, når jeg spiser en pizza, har jeg aldrig tænkt på, hvor sprød den var. Det har jeg aldrig tænkt over. Jeg har aldrig tænkt over, hvor sprød pizzaen var. Aldrig. Det, jeg tænkte over, det er, hvor meget fucking lækkerhedsfyldt, og hvor meget chili, og hvor meget dressing er der på, og hvor meget kebabis er der på. Jeg har spist en pizza, jeg tænkt, den er fandme sprød. Jeg har aldrig tænkt. Jeg tror straks, jeg tæller en øl af det lidt for mig før, for det blev lidt kvalmt. Også fordi skorperne er sådan luftige, men man kan stadigvæk smage, at det er brød. Man kan stadig smage det brød, okay. Det er stakkels manden af pizza. Afslutningsvis, vi har været forbi 3 pizzerier til 3 forskellige prisklasser. Hvad er mest værd? Jeg ved ikke, om det var fordi det første sted, men Diamond Slice har alligevel lidt kærlighed hos mig. Jeg synes, det var mega hyggeligt. Jeg synes, menneskene, der var der, var mega søde, og det var god betjening. Og til 60 kroner, sådan når man er på SU. Fuldkommen enig. Nå, Diamond Slice var en sikker vinder. Lav prisklasse. Yeah. På samme tid med, at det var mega, mega lækkert. Og den klarede pizzatesten. Der var rigtig mange ting, der spillede. Skorpen var lækker. Pizzatesten, hold nu op. Var lækker. Så skud ud til Alex. Alex, if you're watching this, thank you so much. Men jeg vil sige, hvis man godt har en oplevelse, hvis man er ud og spise med folk, så giv lidt ekstra penge, og så besøg et sted som bedst. Ja. Hvis I kan lide flere af de her slags videoer, så må I gerne skrive det ned i kommentaren og like videoen. Og så vil vi prøve at lave en hel masse mere content i 2023. Vi ses. Jamen, jeg har liket. Jamen, det er fint. Jamen, altså, de fjoller lidt i videoen. Det er det for, hvad de siger. Jamen, altså, selvfølgelig, altså, kvaliteten er jo, altså, kvaliteten er jo, altså, det ved jeg, ikke? Altså, kvaliteten på videoen er jo stor, ikke? Kvaliteten er stor på videoen, ikke? Ja, tak. Ja, tak. Lækkert. Vi siger tak til Søndermis, min dame her, det gør vi. Vi tak til Søndermis og Sofie hedder den, ikke? Det er det, hun hedder, ikke? Sorry, vi ses på grillen. Min dame her, vi ses på grillen. Jeg skulle lige slå en bøvs. Vi prøver at ramme med den daglige reaktionsvideo. Nu må vi se, om det lykkes. Jeg er en pisse travl mand. Min dame her, vi er her. Nu skal jeg fandme ud og skide igen. Du fatter det ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker, om jeg bare spiser. Altså, jeg ved ikke, om dosemajs, det går galt i byen, men hold da kæft, ikke? Fin video,
Men lad nu være med at sige, at margarita, det er toppen, når der er tomatost på. Hold nu op, din ost, ikke? Se på den, hvad? Hey, like videoen, skriv en kommentar, så vi kan få algoritmen i gang igen, efter jeg har slettet 1000 videoer, ikke? Hey.